Vores bil er jo ikke bare en bil. Vel, altså, nå, det har det jo aldrig været. Altså, det her med transportmidler der, så det er ikke os. Nej. Mm. Men det er meget mere end et transportmiddel for os. Det er en det er som en del af os jo. Det er my ride. Det er Blue Betty. Det er Blue Betty, ja. Jamen det er jo det er min bil, som er det er min anden kone. Meget, meget vigtigt. Det er meget vigtigt, at hun altid sådan står og har det godt. Men vores biler, det er jo det er jo også nogle kørende reklamesøjler. Og her, der har vi jo min BMW her, ikke? Og der har vi har skrevet vores slogans på her, ikke? Hug the haters and kiss the lovers, som jo nok er, man kan også sige, det er vores hovedslogan, ikke? Det er vores hovedslogan. Ja. Og når man præsenterer en bil, så skal man lige gøre sådan her. Ja. Det står hold kæft, den kører godt, den ja, der, den kører godt. Ja. Og det skal man godt. Ja. Og det, så står der jo Rossmanns på siden her, så når jeg kommer kørende rundt omkring i København og omegn, så man kan ikke rigtig køre i fred. Der bliver dyttet, og der bliver vinket, og der bliver... Det er meget sjovt. Og specielt når jeg kører den. Ja, mest når du kører den, det er klart. I forhold til din bil, så det her, det er ikke det ydre. Det er mere det indre. Det er ligesom mig. Jeg skal ikke vurdere mig på mit ydre. Jeg synes, det er hele pakken. Ja, det er den er både flot bil, og så ja, kan den også. Ja. Det er my ride. Blue Betty. Motherfucking Blue Betty. Det er, ja. Det er en ulig forklæde. Ja, det kan man godt sige. Skal jeg prøve at starte den en gang? Det synes jeg. Ja. Og som man kan høre herude, så er der også, hvad der hedder, dumpventiler på. Vil du prøve at høre en gang? Nej. Lige præcis. Det er en rigtig bil. Hvis jeg havde haft en trusse, så var den våd nu. Er det rigtigt? Jeg hørte toilettet gå. Det her, det er jo så Dark Betty. Det er jo hende, jeg har æren af at ligge og køre rundt i hver eneste dag. Som pigerne vil sige, den er rigtig flot. Den er faktisk rigtig sej. Vi har fået airbrushet vores motiver på bilen, sammen med alt muligt andet lækkert. Så det er en perlemorshvid med noget sort ovenpå, og det giver jo en helt exceptionel fed effekt. Så har vi jo vores Rania her, og vores Dark Princess, og med de her sorte flammer opad. Og så har vi fået malet fældene i samme farve som, hvad der hedder, bilen her. Men de er jo ikke samme farve nu. Nej, det skulle nok have været vasket. Ja. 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 Den her har ikke det samme energiudladning som hvad det hedder, Russes bil. Det her, det er cruiser-stilen. Der er fedt anlæg, der er fed fælge, det ser godt ud og passer rigtig godt til mig. Jeg ser jo også hammerne knald, hammerne godt ud. Yeah!